Hvad kan man så gøre for at følge sig med hjemme? Sammen med at tage nogle bukser på. Halle Højsa og goddag. Velkommen til Spurgt Svarer, hvor vi svarer på de spørgsmål, som du går og stiller dig selv. Mit navn det er Hugo, og vi har Loke og Alex med i dag. Hey Hugo, hej. Og i dag der skal vi snakke om papforældre. Vi har fået et brev fra Børn Hjælper Børn på Børnetelefonens hjemmeside af en 11-årig dreng, som skriver: Mine forældre har været skilt i 9 år. Jeg føler mig ikke hjemme, når jeg er ved min far. Min far har fået en ny kone, og de har været sammen siden min mor og far blev skilt. Men jeg kan ikke så godt lide min papmor. Hvad skal jeg gøre? Nu skriver han jo ikke, hvorfor han ikke kan lide sin papmor. Men hvilke ting kunne I forestille jer kunne være svært, hvis ens forældre fik en ny kæreste? Det sværeste, jeg vil få mig til at vende til, det er nok kæresten. Det kommer også an på, hvem det er. Mm. Om det er sådan en, der vil lege med, eller være sammen med en, og sådan, eller bare sådan en, der er sådan kedelig og bare sur og knæven. Han skriver også i brevet, at han ikke føler sig hjemme, heller når han er hos sin far. Hvad tænker I om det? Jeg tænker, at det er sådan lidt synd for ham, fordi at hvis det havde været mig, havde jeg sådan følt mig mere hjemme hos min mor. For hvis du nu skulle ud og have et glas vand kl. 10 om aftenen, og dine forældre, og så står du bare i din underbukser, så føler du dig mere utilpas. Jamen, det er rigtigt. Når der sidder en fremmed kvinde, eller dame, som du ikke kender særlig godt, og så er det måske lidt utilpas bare at gå ind i sin underbukser, fordi man tænker, okay, her er jeg ikke hjemme, der føler jeg bare helt vildt mærkeligt. Hvad kan man så gøre? Sammen med at tage nogle bukser på. Men jeg tror virkelig, at din papmor nok også vil være meget mere sammen med dig. Mm. Og hun føler måske også selv, at du ikke er så tryg ved hende, og du ikke rigtig bryder dig så meget om hende. I kunne prøve at være mere sammen, og I behøver sikkert lave noget, hvor man skal snakke sammen. I kunne for eksempel tage i biografen. Luka, Alex, det kan jo være svært, det der med at takle. Få kigget på min hår. Ugens video den kommer fra en person, som både er vant til at takle bolde på banen, men også selv har prøvet det her med at takle en papforælder. Og det er William Kvist, fodboldspilleren fra FCK. Så skal vi høre hans råd. Ja, hvad skal det? Mine forældre de blev skilt, da jeg var 17-18 år gammel, og min mor flyttede med en ny mand. Jeg forlidede mig lidt med, at jeg måske ikke nødvendigvis skal elske min papmor eller papfar over alt på jord. Det kan måske også bare være, at man siger, at det skal være en god relation, hvor jeg har tillid og er glad for det, men ikke nødvendigvis er en, man skal være sammen med hele tiden eller synes er verdens mest fantastiske person. Hvis det ikke bliver bedre, og man ligesom har gjort, hvad man kunne, synes man selv, jamen, så synes jeg helt sikkert, at du skal snakke med din far omkring det og sige, at jeg har det sådan her. For jeg kan love dig, din far han vil gøre alt, hvad han kan, for at du har det godt, både med din papmor, men også bare, når du er der sammen med ham. Så snak med din far omkring det. Jeg er sikker på, at de finder en god løsning. Ja, det synes jeg. Jeg synes, at han havde meget ret i, at man måske bare skulle prøve at snakke med sin far sådan helt stille og roligt, ikke gøre så meget ud af det. Tag en dyb indånding, gå ind og sige det til din far, og så bare være sådan, ja, jeg føler mig ikke tryg her, og så snakker jeg måske lige så stille, og så har jeg det der far-søn-moment. Er der en anden måde, man måske kunne sige det på, så man ikke, hvis man ikke har svært ved at sige det face-to-face, for eksempel? Ja, altså, man kunne måske være lidt kreativ og lave sådan et brev. Ja. Så for bare at sige det lige ud. Men, sende en besked til sin far, ja. Sådan som ikke kan tale face-to-face. Måske. Hvis nu du er hjemme hos din mor, så kan du skrive en besked til din far. Ja. Så han heller ikke er der samtidig. Hvis nu du er inde på dit værelse, og din far lige ved siden af, så går han måske ind til dig og siger et eller andet. Så gør det hjemme hos din mor, hvis du vil skrive en sms. Vi håber, at du kan bruge rådene. Og hvis du sidder derhjemme og tænker, at William Kvist han var helt gal på den, eller han skulle have snakket med kusine Alba, så må du meget gerne have skrive din råd ned i kommentarfeltet. Mm. Mm. Og ellers så skal du bare huske at like, subscribe. Og vi ses. Ses næste gang. Hallo.